Ja, vi tager bare den anden. Det må mor hele tiden. Ja. Så du tager en gammel tøj herinde, så den er udenfor. Ja. Så du vasker. Okay? Ja, bare den der. Eller en udenarm herinde, og så er der den udenfor. Ja, den ene. Du kan ikke gøre noget at vaske. Nej, det er det. Ja, men det går ikke noget. Nej, det gør det ikke. Det er fordi, den bare... Wow! Ja. Så er bare den her. Det med de to farver. Vi kan altid give ham jakken på, hvis det er koldt. Ja, Jeg ved ikke rigtig, hvad. Det sætter ikke så på. Nej, det tror jeg heller ikke. Nå, Billy Bob. Billy. Du skal have sko på? Og bukser på? Har du lige på dig? Hvad? Er du stille nu, William? Ja. Nå. Hvis han er stille lige nu, så... Stille. Ja, jeg har lige lugtet. Har du? Men han på dig, måske. Vil det bare en lille prut, eller kommer der bonus? Jeg er aldrig helt til at vide. Okay, her ligner det noget med, at det ikke er... Måske er ikke det der noget ude, ikke noget. I don't know. Nej, det er bare et varemærke, fordi der er mange der trøjer. Så betyder det, at det er lidt ægte. Ja, men det er uægte, jeg ved ikke. Ja, det Men er sagt. du er jo ved at tøj, hvor det så ikke så vildt. Nej, så er den Den der er ikke. Ja. Nu tjek. Det der, men han siger, det er rigtigt. Det er ikke komplet tøj. Jeg betaler lidt tæk. Ja. Så du sige, den er original. Okay. Thế cô ba xíu mà. Ba mua lâu lắm rồi. Tết nước xã Ninh mà. Hả? Jeg købte den der på Lop og Mark. Lillekursus Ja. i DBU. Sådan noget træner noget. Fysisk træning. Den, Teknisk træning. Jonas, hvad? du må godt få. Den der, jeg studerer på, jeg synes, den kom. Nej, det er jo DBU, det er slåbanden. Hvad? Nej, slåbanden. Måske jeg er lomme og luk. Nej, det er kun det sted, hvor man finder ud af, hvordan man træner, og hvordan man spiller og sådan noget. Måske jeg købte den der på Lop og Mark, jeg ved det ikke. Træningsmetoder. Du griner. Men er det ikke for en træner? En, der uddanner sig til træner? Jo. Jeg ved ikke, måske jeg købte den på. Hold da op, jo, det er det. Sådan. Viola. Nu skal du ikke tisse i den, vel? Ja, du skal lige have den på. Sådan her. Bum. Og så numsen til det. Den kan du godt passe, hva'? Se, Vanessa. Så ikke til siden. Ej, har hun virkelig sådan ikke at snydekjole? Ah, det var fint, hva'? Ja, den er fin. Ja, det er fint badetøj, så skal vi suge og bade. Ja. Bobo, kom her, der giver dig. Ind. Ja, det er fint. Det er badetøj. Nej, det må man ikke. Det er det godt.
Viola, du skal ikke stå på det. Ned. Vanessa, vil du prøve noget af dit nye tøj også? Ja. Måske du har fået en rigtig flot kjole. Der ligger, du skal ud efter en kande vandtand. Ja. Og i fryseren, den øverste skuffe, der er der noget hvidløgssmør. Og jeg vil have saftevand. Du drikker juice med over. Skal der så noget? Vanessa, iPad væk, når vi spiser. Nu har vi gæster, så du ser iPad, hvis vi har gæster, vel? Godt. Hvad? Nej, vand. Så stille, og så går den i stykker, du. Den er allerede lidt i stykker. William, sid stille, for den er allerede gået lidt i stykker, så du ikke falder ned og slår dig. Ja, jeg skærer til dig nu. Vanessa, du begynder bare at tage det, du vil have. Det er bare persille, der er på, det kan du godt lide. Jeg giver mig nok. I to. Skal lige vente på, at din far kommer? Hey guys. Hello, Dash. Why is Rarity doing your job? And what in Equestria is going on in?
1970? Yeah. Fucking hell, yeah. Jesus Christ. Wow. Finally, I've had a chef. That looks older than me. It's actually younger than me. First time in my life. Yeah. Neil has 2 people to help him in the kitchen, but you'd never know it. Why don't you ever ask for help? You seem to be doing everything, and these guys are like chopping salad. Sorry? You can cook, right? Not under pressure. Not under pressure. It's Neil's performance under pressure I'm worried about. Sure enough, before long, his refusal to delegate means that he's starting to come corners. That's not water. Why put water on top of it? Is this a bad night for you, or is this sensitive? Takes too long. Con ta si giống vậy đó. I think it was cooked to perfection 10 minutes ago. But whilst that's sat here now, get the stuff and him, it should be upset. My big question is, are you going to spend...
looking for dinner. Now, yes. So this is a quite family-run, magical restaurant, and I would love to maybe recommend some dishes. Ja. Hvad er det der? Sej. Mere hvad? Vil du have nudler, eller vil du have ris, Vanessa? Det gør ikke noget. Vanessa, vil du have nudler Mere eller hvad? ris? Hvad er det, den mindre? Vil du give det til Vanessa? Du vil Vanessa Gamon. Du Vanessa Gamon. Men det er så gammel. Ja, der er måske nogle lyster bare op til at vide. Jo, der er noget. Tak også. Hvad er det der? Vil du kun have regn?